Hej, det er Annemette med anden del af mit første kit fra Scraptastic.com. Der har jeg købt de to main kits, hovedkits. Jeg har lige lavet, du kan se den anden video, hvor jeg har vist It's My Life. Og den her serie hedder Lost in My Mind. Og de kommer faktisk i sådan nogle lynlåsposer. Det er meget rart. Så har man dem til at holde styr på det. Og der er også noget forskellige pynt, og der er noget papir. Og de koster $25. Det svarer til 150 kroner cirka, lidt under 150. Jeg regner med 6 kroner. Så der er heller ikke noget stempel med, inkluderet det køber man ved siden af. Det har jeg ikke gjort til den her. Der er kun købt papir og en ekstra pakke papir, og så er der det, hvad der er. Så jeg vil skynde mig at vise dig, hvad der er igen de her, ligesom med det andet kit, er der også sådan nogle silhouetteudskæringer, som jeg sagde der. Jeg har silhouetter, jeg bruger den rigtig meget, Silhouette Cameoen, men jeg har ikke rigtig tænkt på at skære dem her ud. Det får det mig til at huske på at gøre. De er super søde og flotte, jeg kan jo bare lave min egen, det har jeg ikke tænkt på. Men det er også lidt dejligt at få dem forærende, eller få dem med. Så det var en god husker til mig. Så er der også træpynt her. Dem kan jeg også rigtig godt lide. Som jeg sagde, den anden, de er ikke meget tykke. Der er en ramme med Adventure. Jeg har set en, der har tur klippe ud, ordet ud med sin Tim Holtz saks. Det ved jeg ikke rigtig mere tør. Det vil jeg lige kigge lidt på. En taleboble med love, et kamera, og så er der nogle sommerfugle. Og prøv at se, de er simpelthen så tynde, de kan bøje. Dem er jeg meget begejstret for. Dem har jeg ikke set før. Helt sådan bløde. De er i 3 størrelser. Dem kan jeg rigtig godt lide. Jeg kan især godt lide, at de er så bløde. Det er super fine. Så er der også nogle, ja, jeg ved ikke, hvad kalder vi dem herhjemme? Flares. Badges, men de er så små igen. Så der er et udråbstegn. Der er en, der siger bla bla bla, som jeg sagde i den anden video. Vi taler rigtig meget i min familie, så der kunne jeg godt finde på at sætte sådan en på. Og et kryds. Fine små knapper kan bruges her eller i Project Life. Så er der sådan en her, dem har jeg ikke set før. De er fra Jelly Bean. Wood Sprinkles kalder hun den. Der er 12 stykker i, hvis ikke jeg snart fået tabt nogle af dem. Det er træ rundt om. Det her, det er en træramme. Og nogle af dem er der sådan noget glimte inde i sølv og så videre. Og nogle af det, jeg tror det er epoxy. Det er i hvert fald en form for plastik. Og der er klister bagpå. De bliver sådan lidt, de store synes jeg bliver lidt en udfordring at bruge, fordi de kommer til at fylde meget enten i Project Life eller i, men ellers så bruger jeg den på et kort til, ja, jeg skal som nok få det brugt. Jeg synes, de er meget sjove. Også her er der sådan bare et karton, jeg selv skal klippe ud med labels. En geotag, jeg har sådan en svaghed for de geotags der. En taleboble og sammen stempler passer det fint, enten i layout eller også Project Life. Så er der sådan en hel, jeg tror det er Amy Tangerine, der har lavet det. Det står ikke på, men det tror jeg det er. Stickers, an everyday kind of adventure, so much fun, kameraer, pile. Herinde der står here we go. Today en pensel, ramme, den her om routine, den ved jeg ikke lige umiddelbart, men måske Project Life kunne være meget sjov. En skrivemaskine og lidt forskelligt hernede, og sometimes everyday, paraply, live the life you love, love the life you live, blurge, this happened message, en fjer, en flowmaskine, og så kommer de her igen. Små alfabeter, som jeg ikke har prøvet før, så det er igen en udfordring. Jeg glæder mig til at prøve det her. Det bliver spændende. Så der er der også nogle stykker på, kan jeg se. Og så er der her en pose bogstaver,
Og grunden til, at det ligger nede i en pose, det var fordi, at min æske var gået lidt i stykker under transporten. Og jeg kan fortælle jer, at de her bogstaver har været alle vejen. Jeg ved ikke, hvad der er med dem. De er fuldstændig levende. Så jeg har dem snart. Jeg har fanget dem alle vegne. Nu får de altså lov at blive dernede. De ved de næsten ikke. Og det er bare, de er skåret ud, og der er ikke noget klister på. Prøv at se, de er da levende. Så de skal altså have, jeg må bruge glossy accents eller en limpistol til dem her, fordi de er, men jeg kan godt lide dem, også fordi de er levende, så synes jeg det er sjovt. De er ikke så tykke, så de fylder ikke super meget, synes jeg. Men fine og passer jo fint her i foråret, hvis jeg kan nå at holde styr på dem, det ikke er overalt. Så en hel pose, det er også Stille Bean Soup, der laver dem. Jeg ved ikke, om jeg tør at kigge. Beanboard Alpha sidder de. Så de har jeg altså haft meget glæde af. Da jeg åbnede overhovedet posen, der var de overalt. Lidt morsomt. Der er jo ikke sket noget med det andet, end at de er svære at fange. Så nu kommer de derned og ligger, og jeg tror simpelthen, jeg skal have fundet en lille boks til dem, så de kan blive spærret ind, for ellers så springer de rundt om natten, tror jeg. Så fine alfas. Det var mit eget. Så kommer vi til papirerne. Den her er fra Alison Craft. Jeg ved ikke, om du kan se. Jeg er lidt med lyset. Det er jo gråvejr i dag, hvor jeg filmer fredag. Men jeg håber, du kan se det. Små hjerter. Og i turkis kalder jeg den. Jeg ved, amerikanerne kalder den teal. Jeg synes, det er super flot. Og bagpå er der det her. Ja, det ved jeg ikke, hvad det hedder. Spindelvæv. Sprinkled with love, siger den. Så det er for den Webster's Pages, men Alison Craft, der har lavet den. Super flot papir. Så er der igen hjerter. Den kan jeg også rigtig godt lide. Det er Amy Tangerine Plus One fra American Craft. Det kan jeg rigtig godt lide. Super, super flot. Og bagpå er det sådan en polkadot, havde jeg nær sagt, sådan prikket. Men de er ikke helt runde. De er lidt skæve i det. Det kan jeg også godt lide. Så super papir. Så kommer der den her med fuld fart på. Er du klar? Der er godt nok knald på den. Med blomster. Men jeg må tilstå, at jeg bliver lidt glad. Jeg vil aldrig have købt det her selv, fordi det vil være for hissigt for mig. Men det skal nok blive brugt. Og det er også Amy Tangerine Plus One, der har lavet den. Eller i den serie, det er Amy Tangerine, der har lavet den. Bagpå, der er det sådan nogle plusser. Det er også super flot, synes jeg. Så er der den her stribede med sådan en teksturstrib. Også Amy Tangerine. Og der har jeg da fundet ud af, at hende kan jeg da rigtig godt lide. Hendes design i papir. Og den her også. Og den er sådan lidt, ikke ombre, men den er sådan lidt varieret i farven bagpå med plusser. Super flot. Så kommer der, tada, Lucky Stars fra Bella Boulevard. Der er knald på den lyserøde her. Stjerner. Og bagpå, der er ugedagene. Den kan jeg godt have lidt svært ved, den her. Men det er en udfordring. Jeg glæder mig. Den her er super flot, synes jeg. Det er Basic Grey. Og jeg har filmet med min iPad, fordi det er det, der virker bedst lige nu. Men jeg vil godt kunne zoome ud. Det kan jeg ikke. Så jeg håber, du kan se, at der er så næsten noget labyrint over den. Så der må jeg se, om jeg kan lave et layout, hvor jeg modigt bare placerer lige henne i midten her. Det kunne være flot. Spændt på, hvordan jeg kan bruge det. Jeg har mange idéer til det. Bagsiden er lige så flot, synes jeg. Basic Grey Fresh Cut. Og det er også lidt vandfarve pink med nogle tværgående stiplede linjer. Super flot. Den kan jeg rigtig godt lide også. Og så er der karton. Der er 2 ark gul. Helt almindelig, kraftig karton. Der er 2 ark sort, og den er tekstur. Og der er 2 ark lys pink. Også med noget sådan en form for tekstur på. Så det er mængdekittet med pynten og papirerne og kartonet. $25. Så har jeg sprunget med de 4,5 og købt papirerne oveni.
Og det er jeg glad for med den her serie. Jeg synes, det ene papir er flottere end det andet, og det vil sige, at jeg behøver ikke være så bekymret. Der er 2 af hver. Det er jeg faktisk rigtig glad for. Det synes jeg, det passer mig godt. Og de ligger også på sådan en lidt kraftig karton. Er altså meget lige før det chipboard. Men flot også at lave. Så ja, så nu har du set det. Jeg er super glad for det. Det passer til mig, som er ny scrapper og ikke har så mange løse ark. Jeg har nogle pakker med papir, og jeg kunne godt mærke, at jeg var ved at køre fast i noget ture, ikke så meget. Så det her, det passer godt til mig. Så indtil videre, så fortsætter jeg lidt i den her, og så må jeg se, om jeg finder en anden klub eller en anden. Så hvis du hører om noget, så sig endelig til. Og ellers så må du da gerne like eller kommentere på min video. Jeg er som sagt i gang med at øve mig, og nu har jeg prøvet med iPad'en nogle gange. Og jeg skal ud og købe mig et kamera, for jeg synes det er sjovt. Så tak fordi du så med. Hej hej.